Hey Erik! Hvad så? Ryst med røven i hvert fald, det kan hun. Erik. Er det mandag? Hvad så? Toodaloo! Eller er det tirsdag? Hvad så? Ja, nemlig. Eller er det onsdag? Nej. Jarli her! Eller Ja, er det også mig! torsdag? Nej, det tænker jeg heller ikke, det er. Nå nej, det er jo... Ja. Det ser fuldt blæk ud, det der, mand. Altså, hun gør det med hænderne op i vejret, det Røgtøj. Og Erik skal lige hoppe en gang. Hvad mener du? Hvad mener du? gang. Hvad mener du? Det er på himmelbjerg. Det er vips. Spring så forbi. Erik gør det Stik som jeg var på. Du er af for dig over. Over på sådan en lang uge. Masser af Fedt, mand. Slap af, tag kappet. Kappet. Smid dig i Nå nej, fordi hvad? Slap af. Nå nej, det er jo... Nej, for det er jo... Det er sgu da dårligt. Hvad gør vi? Ja. Lav de basser. Tytter. Ja, de er på Ja, de kommer motorvejen. bare. Kom. Vældig, mand. De er på motorvejen. Ja, jeg tager gerne 10 dage for en kniv, hvis det er. Hvad sidder du på Joyt? Himmel nede, Doc? Jeg er Fernando. Det er klart, det er klart. Fredag! Move! Fredag! Fire! Kom med det, mand!